Jamen, jeg har ikke nogen særlig historie at fortælle. Jeg har aldrig været udsat for at knippe mig, hvis du vil have et job. Jeg er kun forsøgt voldtaget 3-4 gange af mænd uden for filmbranchen. Jeg er kun blevet taget skridtet, klappet røven, masturberet foran. Første gang som 14-årig i et S-tog. Er kun blevet almindeligt chikaneret, så jeg som så mange andre kvinder, jeg kender, har udviklet en rate og nogle vaner, som styrer mig uden om den slags ubehagelige situationer. Det er også aftaget med alderen, men nu bor jeg så også på landet og arbejder mest alene og har mest kundekontakt over nettet.